Time no longer just rolls on like waves. You start to slowly grow accustomed to time and what 24 hours feels like. 3 years ago, suddenly, new year, new me. And it sucked. Ja, det er en eller anden, skal gøre alene. Ens egen rejse. Og jeg er så træt af det. Hvorfor? At det er konstant sådan en kamp. Og hvorfor er det, jeg skal konstant overveje ting. Og hele tiden holde mig op og tænke på, at der er et håb, og der er en mening med, at jeg skal være. Der er en mening med, at mit liv kommer til at udvikle sig. A little heart meaning okay. That's what you get. Tiny and unimportant. I could do everything without feeling any shame. And I know it sounds totally fucked up, but some days I miss that state of mind. Not feeling.